Jamen, jeg vil gerne anbefale tb2.com af R. Kelly. Og grunden til det, det er fordi, at det er et album, der har stor personlig betydning for mig. I det, at min far har spillet det rigtig, rigtig meget, da jeg var lille. Sådan virkelig, virkelig meget. Og hver gang han skulle lave aftensmad, eller når man kommer hjem fra skole, eller sådan noget, så kørte det der ligesom bare i baggrunden. Og jeg fattede ikke, hvad halvdelen af det betød. Halvdelen af det er jo babymakers. Og sådan, men der var ligesom også de her mere følsomme sange, som The Storm Is Over, og de her forskellige ting. Så det er egentlig mest fordi, at det er den overgang, der har været, som sagt, fra 90'erne til 2000'erne i R&B. Og han ligesom har været med til at sætte den tone. Og det er jo faktisk noget, jeg har reflekteret over senere. Men det er også bare, ja, rigtig stor personlig betydning for mig. Så tjek det ud. Det er super dejligt, det er super blødt, det er super sexet, og det er super frækt, og så er det også super bad.